Satans helvede. Hvor er resten af optagelsen? Sian er ligesom sidste projekt. Hvad du? Det er sådan typisk. Vi har filmet det hele. Sian, vi har hele hele simpelthen holde styr på dine ting. Altså, du har heller ikke lavet noget. Det er jo mig, der har lavet alt. Okay, jeg har... Hvad er det, du står og siger til mig? Det er altså mig, som har... Prøv, det er jo ligesom mig, der kan gøre, at folk de dør jo. Prøv sådan her, ikke? Ja. Det er ikke så sjovt her, hva'? Det er ikke så skægt her. Ja. Jeg er Andreas Hansen, og jeg er producer på den her film her. Hvis der er noget, der er gået galt i den her film, så er det i hvert fald ikke på grund af mig. Jeg har lyst til at tro ham. Altså, i bund og grund, så er det hele jo... Så var det hans skyld. Ja. Vi har sådan som Holger. Han laver lort med kamera. Han er hyper. Han flyver over det. Han var ved at sparke til min computer. Altså, nu var jeg jo godt nok B-fotograf. Altså, det var jo mig, der filmede over halvdelen. Alt vi bruger, kommer til at bruge nogensinde i en film her. Altså, det var jo mig, der filmede det. Holger, han er en tåbe. Carla er den bedste på det her hold. Carla, hun er Awesome. en hel masse tillid. Carla, hun var... Det er smukt. Sean. Man kan skabe lidt tvivl om, hvad det er, Sean han egentlig laver. Laver han lys? Eller leger han bare med spejle? Jeg synes faktisk, at han er den eneste, der ikke lavede en på noget som helst tidspunkt. Det er et godt spørgsmål, hvad han egentlig gav sig til under den produktion. Altså, det eneste, der har lavet noget, det er mig og Simon. Vi har lavet så meget på film. Altså uden os, så vil det jo på ingen som helst måde være nogen film, vel? Det er jo der, den ligger. Det jeg kan. Det er, jeg kan for eksempel tage et engangskamera og lave det fedeste. Lave det fedeste billede nogensinde. Ja, Louis han er sgu en fin fotograf. Men altså, han har rigtig flotte visioner, men han får sådan nogle instruktioner af Sian med nej, film mine fødder eller sådan noget. Film de her deres fødder lidt mere. På her. Hvad skal vi bruge det til? Så kan vi begynde at snakke om ham Louis der, og det var virkelig... Altså man til fumlefinger, det tror jeg, man skal lede længe efter. Altså, vælter kamera og... Altså, hold kæft, mand. Nej. Jeg har renderet i non-stop. Altså, for det siger han vil have sådan en effekt, som virkelig er så avatar-effekt. Og så siger han, jamen jeg skal ikke bruge den alligevel. Frederik, det er så vores assistentinstruktør, som... Simpelthen var helt forfærdelig. Frederik, så tror han bare, han er den eneste, der holder filmen over. Han er god til at tegne, men udover det, så kan han ikke finde ud af en skid. Overhovedet ikke noget. Og problemet er, at det eneste, han lavede, det er at gå rundt og prøve at score. Ja. Hvad kan man sige om Sune? Ja. Sune og Kasper. Ja, de har været fantastiske, synes jeg. Helt fantastiske. Jeg har allerede glemt dem. Jeg har smidt nummerne ud, og jeg regner heller ikke med at se mere til dem efter på Temkin. Altså. Først så prøver jeg at hive nogle penge ud af Sune. Det kan man ikke. Det var sådan, at først så starter vi med at se noget her i nutiden, ikke? Med en dame og en mand, og der sker nogle ting. Det er noget med, at hun bliver bortført og taget med på sådan en freakshow-cirkus. Hvis vi så kommer lidt længere frem i tiden, så finder han en gammel bil. Med en fyr, der tager tilbage i tiden for at dræbe hans egen kæreste, og så må kæmpe mod sig selv. En gut, der rejser tilbage til sit kontor, fordi han kom til at slette hele sit projekt på computer, og så rejser han tilbage i tiden for at gemme det. Og
Sian. Han var lidt syg. Han valgte måske lige at hoppe af livvognen et par dage før. Under alle omstændigheder var det nok nogen fra holdet, der havde taget livet af ham. Nogen skulle påstå, at det var mig, der stod bag at det, der skete med Sian. Fordi at jeg var oprindeligt søgt ind på masterclass som instruktør. Og at jeg følte, at ligesom, det var min plads, som Sian havde.